Jeg ved ikke, hvad det her er. Det her, det er, jeg tror, det er et fyr. Et oliefyr. Og det er fordi, at jeg står ikke på en færge, men i et privat hus i Nordsjælland. Og hvad laver jeg der? Vi er et leasingselskab. Det er kedeligt, men vi går meget ud i biler. Og der er åbnet sig en verden for os nu, fordi vi er så eksponeret her på de sociale medier, hvilket er dejligt. Som gør, at vi simpelthen får lov til at afdække nogle af de største bilskatte i Danmark. Og bare, nu, jeg kan ikke vise, hvor vi er henne, fordi så kommer jeg bare og røver ham. Jeg kan heller ikke vise huset, men jeg kan lige se, at kælder det her. Der er sådan, ja, der er et toilet der. Det er et hus, det her. Det er bare sådan noget hus, ikke? Men det der sker, det er, at her, der hvor man normalt har sit brænde og sine cykler, der har han så også sin kælder. Og der står ikke bare én bil, men rigtig mange, og det er godt noget nu. Han kan godt lide noget musik, så der er lidt studio også og sådan noget. Men det første, vi kommer ind til, det er sådan en her, og det skal jeg nok fortælle meget om, for det er, altså den her historie her og prisen på den her bil her er fuldstændig insane, så vi skal lige lade det synge lidt ind, ikke? Og der er lidt værksted og nogle troldekugler og en bjørn, der holder et eller andet. Hvad fanden er det for noget? Og så er der det her. Det her, det er ikke Lego-familien, okay? Det er, jeg siger, de ser lige så rige. Men jeg synes bare, det er meget spændende det her. At det ikke er Lego-familien, så er der også andre mennesker, der ligesom kan det her. Og så går vi så ind her. Og det her, det er simpelthen mandens egen garage. Hans private biler. Og der er flere. Og der er virkelig mange bamser også. Og derinde, der er der et lydstudie. Og blomster, det er nok fake. Prøv lige at se, hvor meget sveder. Det er simpelthen på grund af rendyrket kådhed. Think about me one more time before you go. Hvis bare lige forstår, at det her, det er, hvor man kører ind. Det er her, bilerne kører ind, ikke? Og så er garageporten deroppe. Og så tænker jeg også lige, vi må lige vise det her. Det er sådan et studie, et hyggestudie, hvor man lige kan spille lidt på slaget 12. Og så hvis man lige har lyst til at invitere Tina Turner, så kan man gøre det. Altså der er også en pool ovenpå, og Tina Turner har spillet her. Paul Krabs, alle mulige, det er lige kendte, de har spillet her. Det er vildt. Op fra haven, der kan man kigge ned af sådan en ovenlysvindue, hvor man kan kigge direkte ned på folk, der spiller musik. Jeg synes, det er... Jeg skal lige prøve de der trommer lige om lidt, tror jeg. Men lad os lige kigge på bilerne. Ja. Det vi gør, er, at vi starter nede i hjørnet, og så arbejder vi langsomt vores vej op igennem det her. Der er meget at sige. Jeg skal nok prøve at gøre det kort, men ja, man er lidt op at køre. Det vil lige sgu også være. Hej. Det første, man ser her, det er en bil, som jeg virkelig, virkelig gerne vil have. Det er en BMW Z1. Og den er fra 1989, og hvis I ikke kender til Z1'eren, så er det den eneste bil i verden, som har de her døre her. Dørene kan gå op og ned. Sådan her. Den er bygget på BMW E30's platform og har også samme motor som en E30, der kan I se her. Det er det helt klassiske. Men det, der gør den her bil specielt ud over dørene, det er, at jeg tror måske, det er den dyreste Z1'er i verden, fordi den har gået 8.684 km. Og de er meget eftertragtede. Jeg tror, en, der har gået 40.000, koster 78.000 euro, så det er meget. Prøv at se her. Camouflage i siderne. Altså, hvad skal jeg sige? Jeg vil egentlig gerne åbne de her døre her. Men altså, ja. Jeg kan ikke finde ud af det. Det, der er rigtig interessant ved den her bil, det er, at det her, det er sådan en plastikmateriale. Det vil sige, at hvis du gerne vil have en gul bil om mandagen, så kan du tage panelerne af, og så køre rundt i en gul bil. Og så kan du skifte farven selv til en blå bil. Så du kan simpelthen skifte farve på bilen bare ved at skifte panelerne. Det hele kommer af. Det her, det er en BMW 501 V8 fra 1957. Det er sådan en bil her, som var en konkurrent til Silver Shadow'en. Men 50% lettere, fordi hele motoren er i aluminium. Den er blevet fundet op i et hønsehus. Det er en dansk indregistreret bil. Den er fundet op i et hønsehus i Nordsjælland. Og så har manden, der har det her, han har så totalt renoveret den, så nu ser den sådan her ud her. Jeg skulle aldrig se sådan en bil før her. Jeg tror, de er dyre. Fordi jeg aldrig, altså når jeg ikke har set biler før nogensinde, når jeg ikke er klar over deres eksistens, så ved jeg, at de er dyre. Og især når, og så, oh, kæft, man har de her Superside Doors. Hvor er det her bare det bedste classic TV ever? Så tænker jeg på det der med, at BMW's nye grille er jo ret klam, ikke? Men altså, den er jo lige så lang i hvert fald, som på den helt nye M4. Samme længde, den er bare ikke så bred. Jeg kunne bedre lide det her.
Så er der den her, det er en Peugeot lavet ud af en hula hopring. Det er sådan, jeg ved ikke en skid om det her. Jeg ved bare, at den har 4 cylindre, og man kan selv bestemme, hvor mange hestekræfter den skal have, for den har en 4 cylindre turbomotor, hvor du bare kan skrue helt sygt op for ladetrykket. Jeg tror, det er en eller anden, ja, det er vel en eller anden klasse. Har Jason Watt eller Nicolas Cage ikke kørt det her lort her? Det er der, jeg ved ikke, hvad det er. Det er et eller andet, det er noget specielt noget. Den er i hvert fald bygget, er den bygget i Danmark? Hvorfor har han sådan noget som det her? Jeg tror aldrig, den har kørt. Hvis der er nogen, der har ved noget om den her bil her, så sig lige til. Jeg tror ikke, den er road legal. Men den er bygget på sådan en rørramme her. Hvad er alt det her? Jeg gad godt prøve den. Jeg vil gerne lave en video af den. Jeg må lige sige til skat, at man gerne må lige prøve sådan en bil her. Altså helt fronten. Altså lygterne og fronten er bare taget fra en anden klam Peugeot 308. Men det ser lidt mærkeligt ud. Hvad er det der? I don't know. Nogen vil sige Ford Mustang. Jeg vil sige ...840 heste fra fabrikken. Det er i hvert fald det, han sagde. Lad os se her. Hvad fanden? Hvordan har den åbnet det her lort her? Den har aldrig kørt. Den er spritny. Eller den er så ikke ny, den er virkelig gammel. Eller den er sådan rimelig gammel. Men den har aldrig kørt. Manuel gear. Sæderne har aldrig været siddet i DR. Ja. I ved, hvad jeg mener. Jeg tror, at Danske Mustang Klub kommer til at gå amok nu. Det han fortalte mig, ham manden, der har bilen, det er jo, at selve hjelmen på de her Shelby'er er jo hævet, så der er plads til lidt mere hul om hej nede under. Det vil sige, at du kan ikke se ud af ruden, fordi at den går så højt op. Det er langt mere voldsomt end på en M3'er. Så ja, den er hurtig og baghjulstrukken og super dårlig handling, og du kan ikke se noget ud af ruden. God kombi. Så er der den her. En Lotus, og nu skal jeg hjælpe mig. Jeg kender godt navnet, men jeg har aldrig kunne finde ud af at udtale det. G's, XG's, SG's, S, ja. Nu skal I se. Man kender dem, men kender I også det her? Man skulle tro, at det her var noget, han har fået sat på nede i Svendborg. Men det her er fra fabrikken. Fordi det er en S'er. Jeg kan love jer for, at den her den kan køre meget, meget stærk. Jeg kan ikke huske, hvad hestekræfterne er på den, men jeg kan sige så meget, at den vejer i hvert fald 12 kilo. Så du har brug for det her. En 4-cylindret turbomotor. Det er... Altså... Den har bare ikke kørt noget, den her. Hvor er det vildt. Nå. Ja, det er bare det engelsk. It's not broken, it's British. Er det ikke det, man siger? Sådan der. Hov, der var sørme en Shelby igen. Ja, der var... Ja, det er meget... det er vildt nok, det her. Han er meget glad for det her. Igen med manuel gear. Og har garanteret ikke kørt noget som helst overhovedet. Den ser også fuldstændig perfekt ud indvendigt. Det er en vild passion, det der. Jeg kan virkelig godt prøve sådan en her. Han kører ikke skide meget i sin bil. Lad os bare lige sige det. Altså, han kan i hvert fald ikke komme ud. Og hvis han skal flytte den der, tager det 3 dage. Så de står bare hernede og ser flotte ud, men... Altså... Seriøst, guys. Der findes ingen af dem her. Yes, så var der endnu en Mustang til. Det her, det er ikke så vildt som det andet. Men det her er til gengæld interessant, for det her, det er en Lamborghini Gallardo. Og den har manden købt fra ny, nede hos Lamborghini. Han har selv spækket den, han har selv siddet på fabrikken og bedt den om at sy siderne i hånden, fordi det er det, de gør, og så har han selv bestemt, at det skulle se sådan ud indeni. Jeg kan ikke huske, hvor meget den har kørt, men højst sandsynligt 2 kilometer. Den ser fuldstændig perfekt ud. Altså, og de her biler her, mange af dem har levet rigtig hårdt liv i Albanien, og været på hovedet og blevet stjålet og alt muligt, og har fået store kronfælge på. Altså, men at finde et flot eksemplar som det her, i den her farve her, det er sjældent. Har den der... V10, jeg har en 560 heste eller et eller andet den her stil her, men en Gallardo i original stand i den her farve her, det vil jeg gerne have. Han kunne da godt lige have valgt den med manuel gear, fordi at det her e-gear, det er dårligt til at findes i verden. Og så kan man også bare lige se på hele instrumenteringen, at det er bare taget direkte ud fra en Audi A3 fra samme årgang. Men prøv at se på det her Alcantara på rattet. Det er ikke blevet rørt. Altså det er ikke sådan fedtet sammen, det er sådan helt perfekt. Good job, dude. Det I ser, det er måske bare en gammel hestevogn med et tag på. Men det her, det er en af de første Ford-biler i verden i originalstand. Det her, det er en Ford Runabout fra 1906. Og historien på den her bil her er tårvædende, hysterisk. Og jeg vil sige, at den amerikanske regering, de er ret tændt på at få fat i den her bil her.
bilen blev oprindeligt købt af en amerikansk officer i 1906 i juni måned. I september, der blev han slået ihjel. Og det var forældrene naturligvis ret kede af, det må man sige, det er jo ikke så godt. Og ligesom for at ære hans minde og holde på hans sjæl, så tog de hans bil, satte den ind i stuen, altså de fjernede en væg i huset, smed den ind der, murede den til, og der har den så stået, indtil forældrene døde. Så den her bil her er fra 1906 og har gået sådan noget 500 km. Ja. Ford ringede til manden her for en del år siden og spurgte, om han var interesseret i at fremvise sin bil i Danmark til et stort Ford-show. Og han var sådan lidt, ej, det vil jeg faktisk ikke. Indtil Ford sagde, hvad de ville give ham for ligesom at tage bilen med den ene dag. Ja, 500.000. De betalte ham 500.000 for ligesom at vise bilen frem. Den skulle så, efter ejeren vurderingen, stå på et plateau, der var 6 meter op i luften, og der skulle stå tre sikkerhedsfolk omkring den hele tiden. Og de måtte ikke gå på lokum, for så skulle de aflyse en anden. Ja, det er så, hvad de fuldt den er. Ford kom så fra Detroit, selvfølgelig officielle store herrer. Der kom også Ford-museet i USA og så bilen, og så sagde de, den skal vi have. Vi skal have den, og den skal bare konfiskeres nu, for det her det er amerikansk nationaleje. Så det ville de bare tage hans bil. Og det, hvad hedder det nu, det brugte han så 500.000 kroner på i advokatregning og siger, at det måtte de ikke. Og nu har han så lavet en speciel aftale med dem, at hvis han ikke gider have den mere, så har de forkøbsret. Jeg ved ikke, hvad prisen er på den, men ja. Hvis det havde været i Grækenland eller i Tyskland, så havde de bare taget bilen. Men der er ikke sådan en udleveringsaftale i Danmark med USA, så de kan ikke bare tage bilen. Men det vil de gerne. Men hvad fanden sker der? Hvad fanden er det, der foregår? Hvordan kan man have et Denver-fjernsyn? Og så en bil til 500.000. Det giver jo ikke mening. Jeg ved absolut ikke en skid om det her andet, end at den kom før Ford T'en, det her. Det er en 4-cylindret motor. Det er sådan to blokke, der er sat sammen, fordi man kunne ikke lave sådan, det er to 2-cylindrede ting, der er sat sammen. Dog kan jeg sige, at hvis man har lyst til det, så kan den her køre 85 km i timen. 85. Og der er ikke rigtig nogen bremser på den. Den bremser lidt på baghjulene, og de er virkelig dårlige. Der er heller ikke nogen speeder, den kører bare. Altså, gearne styrer man herover. Jeg tror, at det her det er frigear, det her det er første gear, og det her det er andet gear. Jeg håber, at den starter. Og så er der noget med, at hvis motoren løber løbsk, så kan man trykke den her i bunden her, og ja, den har et horn. Jeg skal lige have noget service, tror jeg. Der er kommet elektriske lys på, de er faktisk fra en Ferguson-traktor, det her, for han vil gerne køre med den en gang imellem. Det er sygt, at han kører 85 inden, det gør han. Det her, det er petroleumslamper. Det havde man dengang, så det var ikke så godt, at du drejede skarpt, så gik der ild i de tøj. Og bagpå er der også en petroleumslampe her, så folk kunne se det. Det her var de danske nummerplader. K4, det var det, man havde dengang. Kongehuset havde K1 og K2. Og så er der en eller anden rig bager oppe i Smørum, der havde en K3'er. Og så det her, det er så K4'eren. Så ja, det siger lidt omkring, hvor få biler der var dengang. Her er der sådan en lille Chevrolet Corvette. Jeg kunne forestille mig, at det var en 2006'er, tror jeg. Til det amerikanske marked, den har i hvert fald de her kromfælge her. Men jeg kan virkelig godt lide det her design her. Det er altid så super fedt, sådan lakeret ind i bilen. Den har så automatgear, og de her biler, de er ikke specielt eftertragtede. Det er en god motor, den kommer aldrig til at dø, men bilen er noget lort. Det kan jeg godt lige sige højt her. Det er nok det mindst interessante, der er hernede. Mange vil synes, det var fedt. Jeg er sådan lidt mindre op at køre over det. Yes, og så er der det her. Det her det er en Ferrari Mondial, og det er det, den danske Ferrari-importør sælger mest af. Og de er også helt op at køre over det. De er mærkelige deroppe. Hvordan kan man synes, at det er fedt? Det her er den billigste Ferrari, du kan få i verden, og er det mærkeligt? Nej. Men bare lad være med at købe den. Altså, jeg tror, hvis du er heldig... Nu den her er lidt speciel, for den er kun gået 26.000 km, ikke? Men det koster sikkert 200.000 uden afgiften ind her. Og det forstår man godt. Det er noget mærkeligt noget, det her. Det er bare sjovt, fordi det er en Ferrari, og det er noget. Ja, men altså... 26.653. Jeg tror faktisk, den er fra det der Damgård-tiden, den her. Den har været i Danmark altid. Ja. Jeg kan ikke rigtig beskæftige mig med det her, fordi det ikke siger mig noget. Det er ikke engang interessant. Det ligner bare sådan en lang ubåd. Lang rød ubåd. Virkelig lang bil. Gå videre. Så er det her en Rolls Royce Silver Shadow fra, hvad var den, 768, mener jeg. Også en dansk bil fra ny har tilhørt en eller anden skoforhandler. Han har fandme selv solgt mange sko dengang. Han havde privatchauffør, så han sad bare og røg bagi. Og det er jo, ja, der er den her, jeg ved ikke, hvor han har gået, 47.000 km. Er det miles, det der? Ja, det er det nok. Og så er det her.
en Triumph TR4 i fuldstændig, altså perfekt stand. Den har tilhørt en eller anden jyde fra ny, og er også, jeg ved ikke om den er fuldrestaureret, det må den næsten være, men den er altså i syg stand, for de her biler her, det er bare noget lort i forhold til rust og whatever, ikke? Altså det kan man ikke bruge til noget. Men den her, den er altså virkelig, virkelig fantastisk. Prøv lige at se den her motor her. Hvis nogen af jer nogensinde har arbejdet på sådan noget her, så vil I se, at... Check it out. Jeg ved ikke så meget om det her. Den har 4 cylindre, kan jeg se. Og så nogle karburatorer derovre. Jeg tror, den lyder meget godt. Ja, Triumphen er fra, jeg mener, den er fra 69, det vil jeg sige, det tror jeg. Men det her er ikke fra 1969. Det her, det er en Bajaj. Og det er en bil fra 1913. Ja. Og det der deroppe, det er en vinduesvisker, og det er bare ekstraudstyr. Og den skal man bruge med hånden, altså du sidder og drejer på den. Og så var der sådan noget med sådan nogle karbidlygter, det vil sige, at der var ikke rigtig el på de her biler her. Så det der, det er en gasflamme. Der var gas i de lygter. Og så sådan en lille flamme der, når du kørte. Det var det, man kunne dengang. Og det ligner faktisk noget, som sådan nogle tyske pornomodeller kunne have på. På tidsmanden. Men det er til håndsvinget. Ja. Jeg kender ikke så meget til historien på den her bil her, altså i forhold til hvorfor den er i Danmark og sådan noget, men tænk at det her, det er ekstraudstyr. Nu kunne de her biler køre sådan noget 4 km i timen, så det er jo ikke fordi, det pisker ind med vand, men altså, mega skønt åndssvagt. Det gør det. Ja, og så er der det her, det er hornet, og det lyder sådan her. Jeg vil sige, man skal ikke køre særlig hurtigt for ikke at kunne høre det. Det er det, men ved I hvorfor det lyder sådan? Alt sådan noget rigtig gammel lort, sådan noget det her og Ford T, de har sådan nogle botthorn, det er lavfrekvenshorn, fordi at der var mange heste dengang. Og en hest bliver bange for høje lyde, og så løber den ind i bilen og kaster op eller et eller andet. Men hesten kan ikke høre det her horn her. Det er derfor, at det er lavfrekvent. Det er det. Og der er også noget med i gamle dage, at hvis man cyklede, det kunne hesten heller ikke lide, så skulle man tage sin cykel, så kom en hest og gemme den ind i en hæk og putte gren hen over den. Og så kunne hesten ride forbi uden at blive bange. Så det er meget godt, at vi ikke har. Det er meget godt, at det ikke er sådan mere. Så er der den her, en ombygget boble, muligvis det mest usmagelige, jeg nogensinde har set i mit liv. Det, der dog er interessant, det er, at den her har en 2,8 liters 911 motor. Hvad det så end er, med to Weber karburator og et eller andet. Det var i hvert fald det, han sagde. Det er, den stinker absolut voldsomt meget benzin og har velure indtrækket, men altså, det er meget sjovt. Men det er lidt, det er lidt specielt. Det er det. Og det er det her i og fra sig også. Der er noget, der er en anden det der beach buggy atmosfære hernede. Og jeg har aldrig forstået det her. Jeg mener den her er fra 79. Og den her over er fra 59. Og når man skal afgøre årgangene på de her, så kigger man på rammen på bilen. Og det her det er en ramme fra 59. Det er jo bygget på en Volkswagen Bubble. Så, men også en rimelig led motor, kunne jeg forstå. Den har meget at sige, tror jeg. Men ja. Okay, det har jeg ikke set før. Prøv at se det der. Altså den, okay. Bubbebjørn-pedaler. Pedalerne fra en bubbebjørn. Videre. Hvis jeg er en lille smule rød i hovedet, så er det fordi, det er psykopat varmt hernede. Og mit aktivitets- og iltniveau er meget voldsomt lige nu, fordi det er det fede sted, jeg har været. Ever. Men det bliver vildere, fordi manden har også en anden garage. Som jeg gerne lige vil vise jer. Ja, vi skal bare lige 5 meter hernede af.